Michael Kornhauser. Jeg er 29 år gammel, men som wrestler, bedre kendt som Broombass. Og det er fordi, I flies like a butterfly, stinks like a bee. So when you hear me humming, you know I'm coming. Så laver jeg unga bunga hover. Steffen Hansen, 28 år gammel. In my spare time, professional wrestler. A.K.A. Snailman. Du skal tage dig på det. Altså, det er jo vigtigt, man sætter sig som goals in life, ikke også? Så man achiever det, man gerne vil. Altså, work hard and play hard, ikke også? Og ikke kun med kroppen, men også med hjernen. Og det er blevet lige præcis derfor, at vi har stiftet de danske wrestlers forening DDWF, hvor vi har årsmøde i dag. Og jeg håber, alle kommer, for det er nogle meget vigtige beslutninger, vi skal træffe i dag. Nu! Ja, rigtig hjertelig velkommen til årsmøde her i de danske wrestlers forening DDWF. Og jeg skal lige starte med at høre om alle de delegerede er til stede, om vi er fuldtallige. Og jeg skal høre, S. Hansen, a.k.a. Snailman, er til stede. Skal jeg så markere, eller hvad? Ja. Jamen, jeg er her. Og så er det Michael Kornhauser, a.k.a. Broombass. Det er mig, så kan jeg lige selv markere. Yes. Noteret. Godt. Og første punkt på dagsordenen, det er sådan set valg af eventuelt ny formand. Og der tror jeg nok, der er nogen, der lige har lyst til at knytte en lille kommentar til den. Nå ja, jeg synes jo, at du... Du er nødt til at markere, Snailman, ellers ender det i Ragnarok. Ja, Snailman! Jamen, jeg synes jo bare, du skal fortsætte, Broombass. Jeg synes, du klarer det rigtig godt, altså. Der er ikke rigtig mere. Jeg synes, du klarer det rigtig fint, altså. Det gør du. Ja, så vi kan... Nå ja, så vi fortsat kan levere topunderholdning for The Marses main event i Rumble in the Jungle. Super, så er det vedtaget med 2-0. Så er vi faktisk nået ned til det punkt, der hedder eventuelt. Der har jeg selv lige et lille punkt. Ja, Broombass, yes. Jeg synes, at vi skulle få indført sådan, at vi laver en mailingliste, så alle de delegerede, der er til stede her i dag, de kan få en mail med et referat om, hvad der er blevet snakket om. Er det noget, vi stemmer for? Jamen, jeg kan ikke forstå, hvad vi skal... Nu siger jeg det sidste gang, Snailman. Du bliver lige nødt til at markere, ikke også? Ja, Snailman. Jamen, det kan vi godt, altså. Super, så er det også vedtaget med 2-0. Så er der bare at sige... tak for i år, og tak for god ro og orden. Så er der torden. Let's rumble!